Eva, hvad gør vi? Jeg ved det ikke, Linda. Hey, jeg har det. I'll never be the greatest of us. Crossing my fingers whenever I cross. I wish I could love without having to feel. Baby's fingers gotta burn, baby came too near. You'll never know all the trouble I've got. Still haven't slept and it's 7 o'clock. Everything I have, I could lose it in this fight. Somebody gotta tell me that I'm gonna be alright. Oh, it's crazy. It's crazy up in here. I'm inside my head. How do I get out of it? Oh, it's crazy. It's crazy up in here. I'm inside my head. How do I get out of it? And then he said, honey. And then she said, honey. And then he said, honey, you're on your own. You're on your own. Searching for sunlight, a winter inside. Thinking in circles, I cannot abide. Baby, make me warm, all the snow inside of me. Overflowing in my eyes, turning to a sea. I'll never know what I'm capable of. If I don't go where I'm scared to be lost. Hope we'll find my way when I'm going through the night. Somebody gotta tell me that I'm gonna be alright. Og de nominerede til årets personlighed er Tina Petersen. Så Tina, Dansk Blindesamfund har nomineret dig som årets personality ud fra din indsats som plejemor med børn, svagtseende børn. Hvordan har du det med nomineringen? Jamen, det har jeg det jo rigtig, rigtig godt, men det er jo rart, at der er nogen, som ligesom ser det store stykke arbejde, man gør. Det er dejligt. Det er godt at få sådan en skulderklap. Og I har 2 svagtseende børn. Ja, det har vi. Vi har jo Ruth, og så har vi jo Peter. Så hvordan er det at have svagtseende børn i pleje? Ja, det giver jo nogle store udfordringer. Altså, vi må jo strukturere os rigtig meget i vores hverdag og sørge for, at tingene... Ja, det er mine briller. Ruth, nej, det er ikke dine briller, Ruth. Er det ikke mine briller? Nej, det er det ikke, søde Ruth. Det er en stor køkkenkniv, du kommer med der. Har du set mine briller, Tina? Ruth, jeg tror, det vil styrke din selvværd rigtig meget, hvis du selv forsøger at finde dine briller. Jeg synes, du skal gå ud i køkkenet med kniven igen. Og så må du prøve, om du kan huske, hvor du har lagt dine briller. Okay. Det er jo vigtigt, at man husker, hvor man lægger sine ting. I går, Ruth, og rydder op efter sig. Du ved, hver ting har sin plads, som Leif siger. Godt. Men Ruth har altså også pligter. Ja, det har hun. Ruth, hun indgår en del i det daglige køkkenarbejde sammen med mig. Hvad med Peter? Peter er lidt en anden type. Han er noget forsigtig og noget indadvendt. Han skal sådan ligesom... det skal leges ind i ham. Nu prøver vi lige, om vi kan finde Peter. Jeg synes heller ikke rigtigt, jeg har set ham. Nej, faktisk så tror jeg måske, at Peter er... Jeg tror faktisk måske, at Leif han legede gemmeleg med Peter, inden han tog døgnvagt. Og det kan være, at han måske ikke lige har fundet endnu. Jeg ved det ikke lige. Så de har pligter. Det har de. Ikke, at de bliver udnyttet, slet ikke, men de har pligter, og de ved, at de indgår i vores dagligdag. Og det er vigtigt, de er her. Tina, jeg har fundet mine briller. Det var godt, Ruth. Se lige det hjælp på det hele, ikke? Peter, nu prøver jeg, om jeg kan finde dig. Tina, Ja, vil du læse den her for mig? ved du hvad, Ruth? Jeg tror, det vil være godt, hvis du øver sig. Hvis du nu sætter brillerne helt ned, så går det lidt bedre. Helt ned på plads på øjnene. Hvad? Dine briller sidder ikke rigtigt. Du må lige prøve med dine hænder og mærke, hvordan de skal sidde. Ja, det er godt. Så tror jeg, Ruth, at du selv lige kan prøve at læse lidt. Det vil også være godt at øve sig lidt på det.
Okay. Ruth, det er været fjernsynet, men... Ej, skidt. Godt. Jamen, Peter, der er du faldet i søvn. Du leger jo gemmeleg med Leif, og han er taget på arbejde. Han havde glemt at finde dig, tror jeg. Peter, jeg synes, du skal komme frem nu, så kom du ud derfra. Distraherer Ruth ofte der for de andre børn? Jo, det gør hun. Hun afbryder en del, vil jeg sige. Jeg fandt mine briller til dig. I noget i aften. Nej, det er ikke dine briller. Nu må du tænke dig rigtig godt tilbage, hvor du har lagt dine briller sidst. Okay. Hvor har du været sidst? Men I er stadig glade for begge børn? Ja, det er vi meget. Altså, vi føler stor kærlighed for de 2 børn, vi har. Okay. Kommer du bare frem? Kom du med op i stuen til os andre. Det er altså også, fordi du er så glad for at lege gemmeleg. Du er så god til at gemme dig. Du skal slet ikke være bange. Kom du bare ud, min ven. Ja. Så går vi op. Kom du med op i stuen igen, min ven. Jeg tror også, Ruth, hun er heroppe. Det var godt, vi fandt dig, Peter. Jeg var ved at blive helt bekymret. Du har været væk længe. Kom du med? Det tror jeg var det. Du skal have 1000 tak for din tid. Selv tak, siger jeg. Ruth, hvad sker der? Tina, hjælp mig. Ruth. Jamen, Ruth, du bløder. Kniven røg ned i mine fingre, Tina. Nej, Ruth, som det bløder. Ja. Jeg tror, vi må have Leif til at se på den. Jamen, hvad? Leif kommer først hjem om 4 timer, Tina. Nej, Ruth, han kommer hjem i morgen. Han er i døgnvagt. Hvad skal jeg gøre, Tina? Ved du hvad? Hold hånden op, så venter vi til Leif kommer. Okay. Leif Nielsen. Hjælp mig! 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 En eller anden, hjælp mig! Hjælp mig! Hvad er der sket? Ja, Hvad er der sket på jeg dig? tror, jeg faldt. Ja, prøv at ligge stille. Læg helt stille. Okay. Læg helt stille. Ja. Har du ondt andre steder? Min arm. Din arm? Ja. Goddag, Leif. Du er nomineret til årets personalitypris af Kattens Værn for din store helteindsats over for hjemløse katte i træer. Hvordan har du det med nomineringen? Jamen, det har jeg det da skide godt med. Ja. Ja. Kunne Bliver jeg filmet nu? Ja. Prøv lige. Kunne de fortælle os lidt om deres heltegerninger? Jamen, vi bliver jo ringet op. Prøv lige at holde op med hosten, ikke? Vi bliver kaldt, vi bliver bibet ud en gang imellem, og så kommer vi med vores brandbiler og vores stige, og så sætter vi stigen op. Giver du godt lige at tie stille, mens jeg snakker? Bare lige lidt, ikke også? Jeg skal nok tage mig af dig lige om lidt, ikke også? Okay. Så kommer vi ud med vores stige og stiller den op på træerne, og så redder vi kattene ned fra træerne. Ja. Og Er det svært at få sådan et helteliv til at harmonere med et normalt familieliv? ja, det kan jo godt være svært, når man også sådan skal... Jeg har jo nogle teenagebørn, som jeg skal gå og rydde lidt op efter en gang imellem. Ja, selvfølgelig. De er faktisk ikke for gode til at for eksempel når de har smurt mad, så står spækbrættet stadigvæk tilbage. Og kan du nu lige lægge det ned, ikke også? Det er ikke dig, der er i fjernsyn nu, det er mig, ikke også?
så skal man rydde op med spækbræt og knive og sådan noget, og så skal det i opvaskemaskinen. Og sjovt nok, den tømmer heller ikke sig selv, så det er jeg også nødt til at gøre. Ja. Det må være hårdt. Jamen det er det bestemt også. Og vasketøj på badeværelset og toiletrulle, der ligger og flyder over. Jeg tror, jeg har brug for en ambulance. Jamen den finder vi lige om lidt. Ikke? Har du en mobiltelefon, så kan du selv ringe. Ikke også? Ja. Ja. Mange tak. Velkommen. Og Signe Marie Petersen. Så tæller jeg bare selvfølgelig. Værsgo nu ind. Hej Signe. Hej, Hvordan går det? det går godt. Hvordan er det at være teenager i dag? Det er sjovt at være barn på en måde, fordi man må mere. Og altså på den måde, at det kan jo godt være svært. Du er den mellemste søster, det er også svært. Ja, det kan godt være lidt. Men du er glad nok for dine søskende. Ja, Det var godt. Så hvad kan du godt lide at lave? jeg kan godt lide at købe tøj og sko. Du er måske særlig glad for sko. Ja, og tøj. Og Men mest sko. Det skal gerne være helt fint. Jeg har noget sådan specielt, jeg godt vil være. Altså, jeg vil godt være frisør. hvad kan du godt lide at lave i din fritid? Jeg kan godt lide at ride. Og kigge på sko. Og jeg kan også godt lide at være på Facebook. Det bruger du meget tid på. Ja, det kan man vist godt sige. Så hvis du var med i en konkurrence, hvor du kunne vinde for din personlighed, hvorfor skulle du så vinde? Det er svært at sige. Ja, jeg tror bare, at det ville være dejligt at være med i konkurrencen, og hvis man så vandt oven i købet, så ville det være super. Som de andre piger, men du er noget helt for dig selv. Du er noget helt for dig selv. Alle de andre betyder intet for mig, men du er ikke som de andre. Det du er noget for sig, for du har personality. Kort sagt, du har personality, og hvis du vil have mig, så sig det på